Okay. Den evige optimist i håb om at få mit rimelig lange hår til at krølle bare en lille smule. Så jeg prøver igen. Denne gang har jeg fået at vide af fantastisk søde, dejlige mennesker, at jeg skal bruge. Nu prøver jeg at lave sådan en TikTok. Sådan noget saltvandsspray. Jeg bruger ikke den slags. Jeg ved ikke, om jeg gør det rigtigt. Prøv. Og så var der en anden, som der gav mig en god idé, fordi at det der med at sove med den der pølse rundt omkring hovedet, duer ikke. Så jeg prøver sokkemetoden. Så jeg har været ude og købe knæstrømper. Nu prøver vi først den her. De siger, at jeg skal ryste godt inden brug. Og så skal man prøve at sprøjte det i. Så jeg prøver. Krydsfinger. Så håber jeg på, at jeg får puttet nok i. Eneste gode ting indtil videre, det er, at det lugter rimelig godt. Lad os håbe på det nok. Så krammer jeg lige en lille smule. Og mig, der normalt ikke putter en kam i mit våde hår. Så jeg prøver at se, om jeg kan lave en skilning, som der var sådan nogenlunde lige. Jeg skal lige sige, at mit hår, det når altså næsten ned til min bagdel. Så det er ikke et blendekort. Ja. Det er, når man ikke bruger stativerne. Nå. Næste. Jeg havde, som sagt, en god veninde, der sagde, del op i 4, for så kan du også sove med det. Så nu prøver vi. Så sender jeg min dybeste ønsker til de højere magter om, at det lykkes. Udover det, så har jeg jo så også fået venlige kommentarer om, at når man har hår, der er meget langt, så kæmper jeg mod en anden faktor, der hedder tyngdekraft. I know. Det her føles bare så mærkeligt. Men vi prøver. Den sidder fast, håber jeg. Vi griber fat i totten. Og så går vi ellers i gang med at vikle rundt om den her famøse sok. Hvad man dog ikke gør for et billigt grin. Rettelse, hvad man dog ikke gør for at få krøl. Fordi man er af den malige. Jeg keder mig. Jeg gider ikke at stå med et krøljern. Jeg håber, jeg gør det rigtigt. Det ser forholdsvis rigtigt ud. Jeg gruer for, hvordan min bedre halvdel han reagerer, når han kommer hjem om små 20 minutter og skal se mig stå med de her pokker i håret. Hvad man dog ikke gør for et billigt grin. Ja, nå, au. Næste hårtot. Og som sagt, jeg hader at sætte håret, når det er vådt. Det gør ondt. Håret er følsomt for knæk. Au. Det var nummer 1. Au, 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 au. Nå,
strømpe nummer 2. Vi prøver. Kryds fingre for, at det virker lige så godt. Ja, forkert vej. Vi prøver igen. Ja. Ja, den sidder der. Så prøver vi ved de bagerste. Lige nu føler jeg som Mickey Mouse. Minnie Mouse. Jeg mangler bare prikkerne på mit tøj. Sådan der. Strømpe nummer 2. I det mindste samme farve. Nu skal vi se, om jeg kan få fat i en eller anden step. Det kunne jeg der. Jeg håber, den bliver siddende. Ja. Og sidste. Tak. Bliver siddende. Hvis jeg slipper det løst, så siger det. Okay, jeg ligner Mickey Mouse heroppe en Luke Goofy. Ja. Bedre held næste gang vi ses i morgen. Så vil vi se, hvordan resultatet bliver. Kryds fingre på mig.